Brug din stemme! Stem. Stem. Din stemme tæller også. Hvem ved det at stemme nu? Gør din borgerpligt. Stem nu. Stem nu. Nu tager jeg ned og stemmer. Og så vil jeg gerne byde velkommen til dig, hr. Thomas Andresen, i hvert fald Venstres borgmesterkandidat og nuværende borgmester her i Aabenraa Kommune. Tak. Ja, og ja, og jeg vil gerne sige tak, fordi du havde tid lyst til at komme forbi. Ja. Ja, ja, og jeg har i hvert fald en række spændende spørgsmål parat. Ja. Og det første jeg vil spørge dig om, hvordan vil du beskrive dig selv som person? Det er jo en af de rigtig store spørgsmål. Jeg tænker egentlig, mit afsæt det er, at jeg gerne vil fremstå åben. Jeg vil gerne fremstå som en, der er tilgængelig. Mit motto som borgmester har hele tiden været, at alle de, der gerne vil have et møde med mig, får et møde med mig. Det gør, at jeg har rigtig mange møder, men jo egentlig også har sådan en måde at lære mennesker at kende på, der til tider gør det nemmere, og til andre tider rigtig svært at være borgmester. Jo mere man ved, jo mere indsigt man har, jo vanskeligere bliver det. Og så er det helt grundlæggende, det er, at jeg gerne vil behandle andre mennesker, sådan som jeg gerne vil behandle selv. Så ja, det, jeg tænker, det må næsten være sådan, det mest beskrivende. Ja. Ja, men næste spørgsmål det er i hvert fald, hvad vil dine tre primære fokuspunkter på, hvis du bliver genvalgt som borgmester? Ja, altså vi har jo nogle udfordringer, som vi under alle omstændigheder bliver konfronteret med, hvor det ikke bliver et valg eller en prioritering, og det er jo alt, hvad der har med klima og miljø at gøre. Og det vil sige klimaudfordringer i forhold til højvandesikring af Aabenraa by, men jo også hele den her problematik omkring at reducere vores CO2-udslip, hele den her måde, som vi behandler vores ressourcer på, altså affaldshåndtering, den måde, vi behandler vores spildevand på, at vi ikke udleder det urensede ud i fjorden. Det vil sådan være en af de, hvor jeg siger, det her det kommer vi under alle omstændigheder til at skulle gøre noget ved alle sammen. Nogle af de udfordringer, som vi skal arbejde med, som jo mere er en prioritering, ville være bosætningen for mig, fordi et eller andet sted så er måden, vi kan drive kommune på, altid et spørgsmål om, at for at vi kan være til som kommune for de borgere, der har hjælp behov, så har vi behov for nogle borgere, som kan yde en arbejdsindsats, og det vil sige, at vi har simpelthen brug for, at der bliver flere borgere i Aabenraa Kommune i den arbejdsduelige, og også i den alder, hvor man kan betale noget skat, fordi det er jo simpelthen det, der skal til for, at vi kan drive kommunen. Og så tænker jeg, at en af de områder, som vi også kommer til at beskæftige os meget med, fordi nu må jeg jo sige tre, ja, det var jo, det er nok, tænker jeg, udover at børneområdet er ekstremt vigtigt, så tror jeg, at ældreområdet, fordi vi bliver flere ældre, og vi bliver ældre på en anden måde, og det vil sige, i dag er man meget mere aktiv som ældre, og det vil sige, et aktivt seniorliv skal vi have udfyldt på en god måde, blandt andet ved boliger, men også ved aktiviteter, men jo så også i sidste ende, at når vi så har behov for pleje, at så er demensområdet, fordi vi bliver så meget ældre og så meget selvhjulpen, meget større, så den del bliver tungere for os at håndtere. Og der skal vi give noget værdighed og nogle muligheder ind i ældreplejen. Men det er jo altid svært, når man skal sige tre ting, fordi der er jo altså mange andre ting, vi beskæftiger os med. Men det er i hvert fald de tre ting, jeg sådan lige umiddelbart tænker. Og så vil jeg i hvert fald, apropos i hvert fald klima, det kommer i hvert fald ind på lidt senere i hvert fald. Jeg vil i hvert fald gerne spørge i hvert fald som næste, i hvert fald, hvordan kigger du på handicapområdet? Der er jo mange forskellige områder inden for handicapområdet. Og altså, vi har jo lige i går i byrådet vedtaget vores nye handicappolitik. Og jeg tænker et eller andet sted, at netop det afsæt, at man skal prøve på at skabe så almindeligt et liv, uanset hvad det er for et handicap, man har, at det er noget, vi skal efterstræbe. Der vil jo så altid være nogle begrænsninger i den sammenhæng.
Tilgængelighed er jo en af de områder, som jeg jo godt kan forstå, kan være et problem, og noget af det er reguleret selvfølgelig i vores bygningsreglement i forhold til tilgængelighed i butikker, i forhold til tilgængelighed på offentlige steder. Men der, hvor vi jo nogle gange står med en udfordring, det er, det kan blive så omfangsrigt at give tilgængelighed, fuld tilgængelighed alle steder, at det nogle gange tager nogle ressourcer væk, hvor vi måske kunne bruge dem bedre et andet sted. Men altså som udgangspunkt, så tænker jeg, at det at have et handicap, at det er jo en udfordring i sig, og at vi som samfund skal prøve på at ligesom få det til at være så lille som muligt. Og så er der hele tiden den der balance imellem ressourcer, og så er det hele tiden den her balance imellem, at vi prøver på at fordele de ressourcer, sådan så vi kan hjælpe så mange som overhovedet muligt. Men altså, kommunen har en opgave i den del af det, men så sandelig også, at man fra regeringens side skal enten sende nogle midler eller få en lovgivning på plads, som man kan tolke og forstå. Og det synes jeg måske, det nogle gange kan være lidt vanskeligt helt efter, om man står på den ene eller den anden side af bordet. Så man altså værdighed i ens liv, så meget mulighed for at kunne føre et normalt liv, det synes jeg som udgangspunkt, at det ligesom skal være afsættet. Ja, jeg vil gerne lige vende tilbage til det med, i hvert fald, til det med klima i hvert fald, ikke? Og der kommer i hvert fald til at spørge, hvad vil du og dit parti gøre for klimaet? Og så der er i hvert fald sådan tre underspørgsmål, som jeg vil gerne have, at du skal svare i hvert fald hurtigt og kort på disse ord vedrørende klimaet, ikke? Og det første, det er elbiler. Der, hvor det giver mening at anskaffe elbiler, hvor vi sparer på CO2'en, skal vi gøre det. Men elbiler er ikke, kan man sige, løsningen på alt, fordi et eller andet sted, så koster de også en hel del ressourcer. Og hvis jeg skulle vælge imellem at købe en elbil eller udskifte et gas- eller et oliefyr, så får vi meget mere klima ved at udskifte et gas- eller et oliefyr til langt færre penge. Så elbiler kommer på et tidspunkt, men det skal komme i en rigtig takt. Okay, ja. Og det næste, det er Enstedværket. Jamen, Enstedværket har jeg jo sat, kan man sige, overskriften Recycle Island på i min borgmestertid. Det er lykkedes i min borgmestertid, at vi nu står med Enstedværket til at kunne bruge det til recirkulation af materialer til genanvendelse. Der er blandt andet en virksomhed, der genanvender kabelskrot derover nu. Så det er dejligt, at det er blevet udfaset som et carbondrevet, altså et kulkraftværk, og nu egentlig går over til, at vi kan gøre noget aktivt, positivt for klimaet. Vi kommer til at producere brint og metan derover, som nogle af de nye drivmidler, som er grønne. Så Enstedværket for mig er en fantastisk historie. Ja. Ja, og det tredje på det spørgsmål, det er forurening. Jamen, og det er jo et kæmpe spørgsmål, fordi der er jo mange forskellige typer af forurening. Hvis du tænker på landbrugets forurening med metan, der indviger vi jo om kort tid her i starten af 2022 et nyt biogasanlæg, Nordeuropas største. Det binder det metan, der normalt vil ødelægge vores ozonlag, til at vi kan bruge gassen igen til opvarmning. Eksempelvis, men også til at producere andre kunstige plastik for eksempel. Og så tænker jeg jo, at vi skal jo passe på, at vi ikke går hen og jager nogle industrier herunder landbruget ud af Danmark, for at man så producerer fødevarer langt mere CO2-belastende i andre lande. Så jeg tror, vi skal bruge det her med forurening til en måde at skabe noget teknologi på, hvor vi i det små i Danmark kan danne basis for, at vi kan redde verden ved at sælge vores teknologi. Så for mig er klima, bæredygtighed og forurening altid et spørgsmål om at kigge ind i, at vi skal skabe grønne arbejdspladser, og dermed skalere vores indsats i lille Danmark til, at det kan være med til at redde resten af verden, bliver jeg nok nødt til at sige. Ja. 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 Og hvad synes du, der skal ændres i næste valgperiode, hvis det stod til dig? Jamen, altså, vi skal tage fat i nogle af de her nye dagsordner, som byder sig.
Og det vil sige, at noget af det første, jeg har nu i de 8 år, jeg har været borgmester, har beskæftiget mig med, det er at få styr på det grundlæggende i kommunen, altså det vil sige afsættet i økonomi eksempelvis. Og det, vi skal beskæftige os med nu, det er at få virkelig taget fat i den her grønne omstilling og i klimadagsordenen, men hvor vi gør det ved at drive kommunen fremad, og egentlig ikke ved at udelukke og sætte det som det eneste mål og kigge på, om vi sparer noget CO2. Og der er blandt andet sådan noget som hele Padborg transportområde, der jo skal omstille sig til nye drivmidler med lastbiler, der kører ca. 6.000 lastbiler over grænsen dernede hver dag. Det er det sted i Europa, hvor der bliver tanket tredje mest diesel. Hvis vi kan få lavet en omstilling til metan, der jo er produceret af faktisk solcellestrøm eller vindmøllestrøm, jamen så er vi jo kommet et rigtig langt skridt ud af den vej. Så det der med, at man aldrig nogensinde må gå i stå i forhold til at arbejde med udvikling, det synes jeg er vigtigt, og der er jeg ikke nået til langt fra endnu. Vi tager fat i et nyt kapitel nu i forhold til Områ Kommunes udvikling. Okay. Og hvordan vil Områ Kommune arbejde med FN's verdensmålene i fremtiden? Jamen, nu har jeg den jo på, og der er jo mange aspekter i det. Der er mange forskellige bundlinjer i det. Jeg tror egentlig, de fleste, når vi taler FN's verdensmål, de forfalder til at sige, at alt drejer sig om drikkevand, affald og miljø. Men herunder er blandt andet det sociale miljø jo også en del af de bundlinjer, vi skal arbejde med. Og der tænker jeg, at noget af det, som vi kommer til at beskæftige os med, og det er ikke sikkert, at jeg har en løsning på det her, hvor jeg står, men det er blandt andet det her med at sørge for, at det mentale miljø bliver bedre blandt vores medarbejdere, men også blandt vores borgere. Vi kan jo se, at der er flere og flere, der får psykiske lidelser. Vi kan se, at der er flere og flere, der går ned med stress. Det er jo en af delene ved FN. Fordi det her med rent drikkevand, det her med affaldshåndtering osv., det har vi nogle teknologier til at klare. Det skal vi til at sætte noget økonomi af til at gøre. Men det er egentlig for mig mere nærliggende. De bløde værdier er noget af det, som jeg synes er rigtig, rigtig svært at arbejde med. Fordi hvordan får vi Områ Kommune med 4.100 medarbejdere til at være en god arbejdsplads, så man er glad, når man går på arbejde, og er glad også, når man så kommer hjem og har egentlig en meningsfyldt både arbejdsliv, men også fritidsliv. Så der er mange bundlinjer, vi skal arbejde med i den sammenhæng. Men vi arbejder hårdt med det og har nogle medarbejdere ansat, som har til opgave at få FN's verdensmål bredt ud og få dem implementeret i hele vores organisation og i hele vores kommune. Så vi arbejder benhårdt på det. Ja, og så har vi også været en tur ude på gaden for at spørge i hvert fald befolkningen, om de har nogle spørgsmål, i hvert fald i anledning af den her kommende kommunalvalg i hvert fald. Ja. Og så har vi gerne lige vist dig et spørgsmål her. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det. Jeg tror, jeg sætter lyden på her. Du kan godt tænke mig at vide, at når du nu er så meget imod husbåd i Områ Havn, med den begrundelse, at placeringen den ikke er den rigtige, hvorfor har man så nu i 2 år ikke fundet en anden placering, eller kommet med et forslag til det? Det er fordi, det ikke er en kommunal opgave. Altså hvis der er nogen, der ønsker en husbåd, eller nogen, der ønsker at lave et sommerhusområde, så er den normale rækkefølge, at man kommer hen til os og siger, vi kunne godt tænke os at placere nogle husbåde der. Hvad siger I til det? Så tager vi jo stilling til det. Men altså, det er jo ikke sådan, at jeg navigerer rundt i hele kommunen, og så skal finde ud af, hvor kan vi have et biogasanlæg stående, hvor skal der være solceller, hvor skal der være husbåde, hvor skal der være en boligudstykning. Det er noget, som markedet bestemmer via myndighed på det her område. Så hvis lytteren eller spørgeren har noget i tankerne, så kan jeg kun opfordre til at komme med planerne og så sige, der kunne jo være for eksempel nede ved Varnes Svig nogle fantastiske områder, hvor der måske er ro til at have de her ting. Men decideret at placere det nede i en løsbådhavn, som ligger op imod en industrihavn, hvor vi altid har konflikt imellem erhverv og private boliger, når de kommer for tæt på hinanden. Det vil næsten være at appellere til, at vi skal have nogle klager, og det er egentlig det, man så i Områ har sagt, vi venter med det her med husbåd, så længe vi har en aktiv erhvervshavn, så er det en løsbådhavn, men det er ikke et boligområde. Okay, i hvert fald det lyder i hvert fald meget interessant. Og så vil jeg gerne sige mange tak til dig, Thomas Andresen, fordi du havde tid og lyst til at komme hen i studiet i hvert fald. Jamen, det er altid en fornøjelse. Så vil jeg også ønske dig i hvert fald, og dit parti i hvert fald, en fortsat god valgkamp. Jamen, tusind tak for det. Selv tak. Ja.